Det var dejligt at sove. Ja. Hvad sker der? Nå, vi er på... One-block. Ja, vi er stadig fanger på One-block-verden. Au! Hov, undskyld. Okay, Jeg håber, der er godt nu. det håber jeg også. Men tak for sidste video, den fik så mange visninger. Ja, så vi tænkte, I gerne vil have mere. Fordi lige da vi så det, så blev vi faktisk ret glade. Ja. Kan du måske godt hugge kisten? Den der. Skal vi lave et lille kistested herovre? Ja, det kan jeg godt lige lave hurtigt. Det er bare en til videre, og så er der her. Ja, så du kan bare gå i gang med at mine. Nej, der skal kun være en kiste for... Fordi at vi skal lave et kisterum på tid. Okay, kan du godt lige rulle ned? Okay. Okay, men jeg laver bare rummet. Vi skal have det lidt mere herover af. Ja. Jeg bygger bare herover. Nej, jeg bygger, fordi jeg er sten. Jamen, du kan bygge det, men jeg skal bare lige lave et sted, hvor man kan lave et kisterum. Men jeg skal også lave noget guld. Nå, så fint, så bygger du. Sådan. Husk at hugge jord. Ja, Imens gør jeg lige vores krisefarm. Og i sidste episode, hvis I ikke har set den, så fik vi lavet en krisefarm. Vi fik fået noget mad og udvidet den her. Er det rigtigt? jo. Det var det, der skete i sidste episode. Andet er der ikke rigtig sket. Ender end du døde ret mange gange. Det snakker vi ikke om. Ja. Imens hugger jeg lige one-blokken, fordi at det er lidt spillet går ud på. Men jeg troede ikke, I ville se det, fordi one-block-trendet er over. Ja. Så, men tusind tak. For at få give os så mange abonnenter på vores kanal. Ja, og hashtag eller nej. Og ja, Der er link i beskrivelsen til begge vores kanaler. ja. Jeg har lige ramt 50k. Nej, ikke 50k. Jeg tror, at lidt bliver ret svært. Ja. Men ja, jeg har ramt 50 abonnenter. Så tak for det. Ja. Og jeg har ramt Der er lige kommet en gris, men den gider ikke helt at gå. Nå. Hvis du mangler 3, så er der masser. Ja, de går derind. Så. Prøv at se. Ja, vi er ikke så gode til at bygge. Det må jeg indrømme. Ja. Vil du egentlig ikke også have en tid for? Vi skal nok gøre den der farm lidt større. Ja, jeg er allerede ret godt i gang. Okay, så udvider jeg farmen. Jeg siger bare, at der er en gris over ved mig. Jamen, jeg tør ikke, fordi og så går måske de alle sammen ud på buret. Fordi gris kan godt lide gulerødder, er det ikke sådan? Jo. Ja, og vi har ikke så meget gulerødder, så. Okay, det går faktisk ret godt med mig. Det gør det også ret godt for mig. Det ser ret pænt ud for mig. Jeg vil ikke blive med dig. Ja, også for dig. Jeg kommer lige over til dig for at bygge lidt. Jeg kan alle vores bloks ligge.
Hvad er du egentlig bedst til? PvP eller byg? Byg. Jeg er den værste til PvP. Jeg er også rigtig dårlig. På et tidspunkt spillede jeg med en, og så var det, jeg tænkte carry af mig sådan, i PvP. Og gjorde han så det? Ja. Det siger lidt om, hvor dårlig jeg er til PvP. Ja. Skal vi ikke sige den lille kasse, der skal være alt det der 3 og... Nej, den store kasse skal det være 3 og det der. Jamen, ligger allerede 3. Kan det ikke bare være naturkassen, der er i den lille? Okay. Jeg har i hvert fald med sig i den. Jeg fandt ret gode ting, som vi faktisk godt kunne bruge. Jeg lægger lige nogle plugs. Men vi skal jo også have en crafting table. Ja. Det skal vi lige meget med. Sidste episode havde vi lavet en, men den blev sprunget i luften eller sådan. Ja. Vi har lavet en farm, men den blev også smadret. Den der giver mig spæt. Jeg dropper lige nogle kister til dig. Okay. Okay, jeg får lidt mere og sådan noget lort. Okay, men det skal nok være vores farm. Okay, jeg har masser af mad faktisk på mig. Jeg er fint nok meget med. Men det er gold. Snart får vi mere. Okay. Jeg kan lige det gold på vores farm. Put den her ind. No. Nej, den smadrede din farm. Også ud med den der. Har du noget vand? Nej, vi mistede vores vand i sidste episode. Nej. Slet ikke, fordi du faldt ud. Det snakker vi ikke om. Den anden side på den her side, jeg er i gang med at bygge, der må du ikke lave din farm. Ja. Fordi at det her skal der være udvidning til dyrene. Der er mange dirt. Det har jeg 4 stykker af. Og det der, det er godt lavet. Men hvor? Jeg lægger en kiste her. En crafting table. Sådan der. Jeg tager dirt på mig altid. Jamen, det har jeg også altid, når jeg skal bygge. Så jeg har mistet alt mit dirt. Ja, jeg har kun 4 stykker. Der er ikke så meget dirt. Jeg har ikke noget mere. Jeg prøver også at få noget vand. Fordi det er ret vigtigt, at vi får. Nej, jeg skal ikke spise nu. Det er faktisk nærmest vigtigere end alt. Ja, dirt. Ja. Og træ. Ej, den er sød. Den er god. Hallo. Den der går jeg ikke have. Den er sød. Vi skal nok lave en indhegning til farmen også, fordi dyrene bliver ved med at gå ind i farmen. Ja. Bare vi jeg skal lige lave noget. Bare vi havde gulerødder. Men det her, det er meget bedre. Så. Hallo. Ries, flyt dig. Vi skal have noget jord. Vi skal ikke aftale, at vi bygger ikke med det der creme jord. Nej.
Fordi, seriøst, det er virkelig grimt. Sådan nu. Nej, du går ikke ud. Du har været en dårlig basse i dag, så du dig ser vi se til. Har du dræbt personen? Har du dræbt den? Ja, det var fordi den gik ud. Men kan du ikke mest dræbe dem inden for sådan... Nej, vi skal ikke dræbe den indenfor. Nej, men ikke det på den måde, men... Hvis de falder ud over, så får vi ikke noget med. Ja. Jeg er bange for, at der spawner monstre. Nej, det gør der ikke endnu. Der er vi ikke nået til. Wow. Sværet bare kisten. Okay, nu har jeg fået noget mere. Jeg miner bare imens. Det vil godt skaffe masser af træ. Vi er nået til den næste level. Er det monster level? Det ved jeg ikke. Og gør det klar til for at beskytte mig, okay? Fordi der kan godt komme monstre her. Så her skal man nok gøre så meget klar. Ej, hvis der kommer creeper, så bliver det jo... Vores skifterum må ikke blive sprunget. Nej. Hvis det bliver sprunget, så har vi ikke en chance. Kom over til mig. Jeg er over ved dig. Nå. 5, 4, 3, 2, 1. Hvor beskytter så også? Velkommen til YouTube. Ja, det står der altså. Nu får vi det her. Hey, hvorfor har du en har? Ja. Nej. Nej. Se, hvor den nu er. Men det dyreblære. Du skal ikke dyreblære. Nej, au. Det er en dyreplager. Ja, zombie. Iron. Og måske sender vi live en dag. Abonner, så sender vi live. Og vi kan nævne det op på skærmen. Eller sådan. Vi tjekker i hvert fald jeres kommentarer. Ja. Men det er kun, hvis I abonnerer, vi laver det. For mig går det ret godt. Fordi jeg har 3 stykker iron. Fire stykker. Skal jeg ikke bare udvide vores farm, så? Okay, det kan du godt. For jeg har 5 stykker iron. Faktisk 9. Så, vil du have noget? Ja. Du får de her 2. Ja. Kan du godt lave en ovn? En ovn, ja. Kan jeg plads i min inventory? Jeg har ikke plads i min inventory. Jeg kan lave noget vand. Nej, jeg mener en spand. Men jeg laver heller en ovn. Hvorfor har jeg så mange ligegyldige ting? Vi har mange blomster. Og så... Ja, der er en ovn. Okay, godt. Og jeg bliver slået. Nå, det er bare dig. Men du har kul. Okay, godt. Så sætter jeg lige iron over. Ja. Jeg tør ikke at hugge, fordi det er dig, der har alle de gode ting. Jeg tager en pickaxe. Kan du godt... har du en økse? Ja. Vil du have den her? Og den her må du også. Jeg skal ikke bruge økse. Nå, jeg har en økse selv. Hvorfor har jeg en økse? Nå, har du lige givet mig den? Ja. Nå. Prøv at se, nu har jeg udvidet vores farm. Nej.
Vil du have noget til at udvide den? Jo, vi skal da udvide den. Nej, sådan de der ting. Er dem her. Du er bare gået herind. Nu skal jeg lige lokke den lidt med noget. Nej, jeg faldt igennem verden. Det så jeg godt. Jeg havde prøvet haybale, masser af træ på mig. Måske skal du lige plukke det hul til. Du kan godt lade være med at plukke det til, men du kan lægge en blok under. Det. Okay, når vi får vand, så kan vi gøre det. Indtil var det ikke uheldigt. Jeg havde så mange ting på mig. Jo. Men prøver jeg lige hurtigt at udvide. Jeg har også det der lidt, nej. Det der grønne noget. Emerald? Ja. Jeg har 6 af dem. Og nu skal jeg ikke lave sjov med ham, bare fordi han ikke lige kunne huske navn. Ja. I må gerne skrive det i kommentarerne, hvis I vil. Endelig like video og subscribe. I kan altid unsubscribe, hvis I ikke gider. Ja. I bestemmer selv. Ja. Kom. Har du måske noget hø på dig? Jeg hører ikke engang. Ja, kom ind. Kom ind for. Nej, du skal indenfor. Nå. Nu er jeg lukket inde. Så kan du godt skynde dig at sætte en blok, og så smadre den igen. Ja, der er en mob. Ja, jeg er lukket. Jeg er lukket. Sådan. Iron. Sådan der. Så. Jeg skal lige få noget at spise. Jeg har masser. Det er altid Hvor ligger du al stenen og iron? Den ned, der ligger jeg bare al stenen hen. Jeg har en iron pickaxe. Jeg har ikke en. Hey, har du taget al iron? Nej. Nej. Ja, jeg er død. Med en iron pickaxe. Men det er fint nok, fordi jeg kommer tilbage og dræber den. Jeg havde heller ikke noget. Jeg tror, jeg skal til at lave en De generaler ligger herovre. Skal jeg tage dem? Nej, det behøver jeg ikke. Bare inden de forsvinder. Okay, det er det, der er farligt ved at være på Skyblock. One block. One block. Same. Nå, hvis vi skal lave en serie, når vi er færdige med den her, om Skyblock. Så skal I bare like, subscribe. Jeg har masser af iron på mig, og jeg har næsten. Jeg har 3 stykker. Jeg tror nok, vi skal have et. Jeg laver mit helt eget hjem. Okay. Jeg har en økse. Håber ikke.
sover. Ej, vi laver et hjem senere, men vi skal først lige lave et større sted. Ja, jeg bliver dræbt. Jeg lover. Død. Jeg mister lige livet. Ja, død. Jeg har taget alle mine ting. Kan du godt lige droppe dem? Okay. Ej, hvor er ikke sådan noget. Det var alt, jeg havde på. Jeg har fundet meget kul. Hvorfra? På kisten. Hey, 2 alt. Støvsuger. Okay, her. Ej, det er fint meget. Bare læg den i ovnen. Jamen, vi skal også måske crafte nogle fakler. Jeg ligger måske... Dem har jeg mange af. Okay, så ligger jeg dem alle sammen. Ej, det der koger. Det vil være sød og det er ikke. Jeg er uden platform. Måske udvide, så vi begge to har plads til at lave et hus. Shit. Hey, hvad skal du? Jeg kunne åbenbart ikke holde noget. Det er fordi, der ikke er plads, sikkert. Det er ret godt, det regner. Du tog bare, ja, men du fik da også sådan ret mange ting. Jeg hugger bare med mit. Shit. Shit. Jeg er ved at blive... Nej! Jeg faldt ud med 4. Og jeg havde et iron sword. Jo. Jeg ses dernede. Ej, det var faktisk ret nede. De er døde. Ja, det er også lidt irriterende. Vi begge to har været døde med de bedste ting. Ja, jeg er død med alle de der iron ting. Det er måske derfor, vi skal lægge måske vores iron, når vi har fået det lidt mere ofte. Ja. Jeg lægger alle mine gode ting, så hvis jeg dør, så er det bare... Jeg tror nok, vi skal lave nogle døre. Jeg har lavet et lille gemmested, så bag ovnen. Så hvis man er low, så kan man løbe bag her. Ja. Hvor optager du i det her henne? Optager du på iPad eller PlayStation? iPad. Nej. Ja, jeg vil faktisk gerne have det der iron. Jeg er bange for at hugge den, så kommer der monster. Men må jeg godt lige få noget iron? Jeg har jo ikke til rigtig noget. Men du fik jo lige... Du hugger jo lige det der iron ud. Der ligger noget i kisten, noget færdig iron. Ja, det gør det. Det har jeg faktisk noget brug for. Du skal ikke tage alt. Du skal bare tage det, du skal bruge. Ja, kun 3 stykker. Jeg får lidt spæt af alle de dyr. Jeg bruger bare min stenøkse. Og nu skal jeg til at craft noget. Faktisk ikke noget meget. Har du måske noget hø på dig?
den der kiste over, det kan jo bare være sådan gendrift. Men nu tænker jeg sikkert, hvorfor har I lavet en episode 2 så hurtigt igen? Fordi, Ja, det er fordi, at jeg så den mega hurtigt. ja, og I har været gode til at subscribe og alt muligt. Eller vi fik ikke rigtig nogen subscribers, men likes så. Visning. En kylling. Du skal her en kylling. Du kan tage en af seedsene herfra. Hvis der kommer 2 grise ind, så kan de jo få børn. Okay, der er nogle dyr her. Hey, hvor er chicken choco? Nå, det er ny. Den der skal vi nok også få der. Enten ødelægge hele min farm. Ja, fordi de der kyllinger kan godt lide at hoppe om bare. Ja, og de kan også lide at smide mig herind. Nej, du kan tro nej. Selvfølgelig kommer du ind. Eller ud. Hvor er der noget dirt? Ja, det hele havde jeg, men så døde jeg jo. Og nu kommer der ikke noget dirt. Det er lidt et problem, så nu er vi nødt til at bygge en cobblestone. Det er fint noget. Men det er ikke så flot, synes jeg ikke. Ja, der er kommet. Mine venner kommer, og du skal dø. Din ven? Ja, Spiderman. Hvem er det? Det var bare en eller anden... Random? Nej. Det var en spider jo, de der... Nå. Det er bare ret ikke nu får vi ikke dirt. Nej, jeg faldt død over. Med hvad? Med iron tool. Og iron. Men i det mindste var det ikke det færdige iron. Det var bare det grove iron. Okay, så nu har vi begge to ingenting. Eller jeg har mange ting. Skal du så give mig noget? Okay, jeg har lavet noget ret godt. I den her. Du har taget bukser på. Det har jeg bare. Og i den her kan der ligge mange ting. Så mange ting er der. Kan der heller ikke. 10 eller et eller andet. Ja. Det er lige meget, hvor mange ting. Bare der kan ligge nogle ting. Så er vi faktisk good to go. Men jeg har fået udvidet platformen ret meget herover. Okay, der kan ligge 2 ting med. Men kan du måske give mig nogle ting? Ja, min mad skal bare lige blive færdig. Okay, du kan få det her. Nej, hov. Og så er der noget iron derinde. Er der noget iron herinde? Ja. Og så kan du få noget træ. Eller bare tage det. Den der er masser af ting. Ja. Shit, jeg fik 15 stykker iron. Men det her stykke stærkt, det skal jeg lige bruge. Så stenpickaxe. Sådan her. Ja. Om lidt har jeg 15 stykker iron.
Nej, nu skal vi gemme os. Gem dig. Jeg gemmer mig inde i det sted, jeg har lavet. Det gør jeg faktisk. Hey, Au. Ikke sætte nogen blocks. ja. Ej, jeg kan ikke gemme mig i 20 sekunder. Jeg kan gå videre. Ja. Hvad vil sige? 3, 2, 1. Godt, der kom ikke nogen mods. Men nu får vi meget gode ting. Nu får vi også... Ja, der er jo kommet 2 mods. Eller mobs. Jeg er jo ikke. Får jeg brug for hjælp? Nå. Og vi er lidt bange for at bygge nu. Eller smadre. Så jeg måske bygge lidt, før du smadrer. Ja, der er jo kommet flere. Ja, nu begynder der at komme noget. Lava. Men jeg ved ikke lige, hvad vi kan bruge det til. Så Hvad? der er sket noget lidt mærkeligt. Hvorfor er vores den der fyldt med vand? Ikke smadret det under. Fordi se, der er ikke noget. Hvad hvis som jeg gør sådan, altså? Nå. Du mister lige vand. Vi havde en vandfald. Ja, jeg er død. Ja, jeg døde rigtig hurtigt. Hvad? Hjælp mig. Hjælp mig. Ja, også hjælp mig. Det er da ret mærkeligt. Ja, der skete lige. Okay, så er vi væk. Jeg tænker lige, vi ringer lige til ham. Så. Hvorfor lagde du på? Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Ja, men vi er færdige for den her. Vi snakker om lige, og så siger jeg farvel. Ja. Jeg tænker lige, at vi først lige dræber den. Ja, jeg dræbte den ene. Og dræber den anden. Nej! Ja, jeg dræbte den anden. Ja, jeg tænker lige, at vi bygger lidt mere, eller jeg mener, ødelægger lidt mere. Jeg blev skudt. Jeg blev skudt af et eller andet. Godt, vi har den der genbrugsting. Det her er verdens værste episode. Ja. Men næste episode skal nok blive bedre. Det lover vi. Ja. Nå. Jeg tænker måske, vi ses på den her video. Ja, ses i Vi næste ses. video.